Jeg hedder Rachel Smith. Jeg kommer fra Aarhus Universitet fra afdeling for digital design og informationsvidenskab. Og jeg har arbejdet i FabLabs skoleprojektet sammen med professor Ole Sejr Iversen i 5 år nu på det her spørgsmål om, hvordan vi kan integrere designtænkning og digital fabrikation i folkeskolen. Og det er der kommet rigtig mange interessante ting ud af. Jeg har ikke fokuseret, eller vi har ikke fokuseret specifikt på pigerne, men de har jo selvfølgelig været en naturlig del af dem, vi har arbejdet med. Og så har jeg også en anden motivation for at tale om piger. Jeg har nemlig selv 3 piger, der går i folkeskolen i 0., 6. og 9. klasse. Og de er jo glade og interesserede, som I kan se. Men fælles for dem er, at de kommer til at gå igennem deres grundskole uden nogen som helst berøring med digital teknologi. Og uden nogen som helst, udover det, deres mor har tvunget dem til, så er der ikke så meget på programmet, og det kommer heller ikke til at se sådan ud i forhold til gymnasiet. Det jeg tænker, at når vi taler om det her med motivation, så er det egentlig udtryk for det perspektiv, vi selv lægger ned over det, som der også er blevet sagt. Altså motivation som noget iboende, der skal vækkes til live i forhold til teknologien, tænker jeg, at det er den forkerte tilgang at tage, og at vi egentlig snarere skulle spørge, hvordan vi kan understøtte processer, som gør teknologien relevant for de her piger i folkeskolen. Jeg har 3 små budskaber, som jeg vil brede ud i forhold til FabLab-projektet. Og det ene, det er, at de digitale unge, eller dem vi kalder for indfødte, de er ikke indfødte. Altså, de er født ind i en digital tidsalder, men de ved ikke nødvendigvis, hvad det betyder, fordi det har vi ikke fortalt dem. Så vil jeg også sige, at der er masser af muligheder for at inddrage pigerne. Det har vi i hvert fald set. Men det skal handle om noget. Det er ikke en IT-orienteret tilgang til teknologi og til digitaliseringen af samfundet, som nødvendigvis får pigerne med. Og den sidste ting, jeg vil prøve at vise jer, det er, at der er mange forskellige typer af elever, og det kræver, at vi får dem alle sammen med. Det er altså ikke, det er ikke frivilligt, det her. Det er ikke et valgfag. Vi skal have dem med. Jeg vil prøve at vise jer 2 eksempler fra FabLabs skoleprojektet. Her der har vi arbejdet kritisk med at få designtænkning kombineret med digital fabrikation og flyttet fokus fra produkt og fra teknologien til processen og det at kunne skabe med teknologi. Altså, vi mener, at det kræver, at man kan løse samfundsmæssige problemstillinger og forholde sig kritisk reflekterende til de her, til digitaliseringen af samfundet og blive medborgere og medskabere af den fremtid, som vi alle sammen ønsker at få. Og det som vores forskningsproces, der har vi været vidt omkring, kan man sige. Noget af det, som har været kendetegnende, har vi har lavet kvalitative studier. Vi har lavet en survey, en baseline survey og en endline survey på over 1000 elever. Vi har undervist lærere. Vi har lavet eksperimenter ude på skolerne og er begyndt at give input til den politiske debat også. Så vi startede egentlig med at være ude og kigge på de digitale og kreative processer, som var ude på skolerne. Der var allerede nogle tiltag i forhold til skolereformen, som var gået i gang med meget baseret på enkelt lærers motivation. Og så begyndte vi at eksperimentere efterfølgende med, hvordan kunne sådan nogle processer her se ud, hvis det var i en folkeskolekontekst. Og vi skabte sådan en 7-8 ugers forløb, hvor vi havde forskellige klasser igennem på 7. klassetrin. Og nogle af de udfordringer, vi så, både for elever og lærere, det var, at der var en meget lav grad af det, vi ville kalde digital literacy, og forholden sig kreativt til processer, hvor man skulle arbejde med forskellige typer af materialer, forholde sig til et problem ude i verden, skabe ny viden osv., for derigennem at integrere den digitale teknologi i en eller anden løsning. Lærerne havde også problemer med at navigere i den her proces, og de manglede, synes de selv, viden om digitale teknologier, og de oplevede et tab af kontrol og autoritet, når de stod i de her sammenhænge. Det var svært for dem
at få en struktur op at stå. Og det, der egentlig var centralt for projektet, og har været det, noget, der er blevet taget til sig i projektet og ude på skolerne, det var den her procesmodel, som egentlig som vi har brugt som rammeværk igennem hele projektet, og som tager eleverne igennem det at frame eller rammesætte et problem i verden, gå ud og undersøge det, skabe ny viden selv om et eller andet fænomen, og så begynde at omsætte det til idégenerering og fabrikation, men så også kunne reflektere kritisk over, hvad er det for en proces, vi har været igennem, hvad er det for et produkt, vi har skabt, og hvad har vi egentlig lært om vores eget repertoire i forhold til det her, og det emne, som vi har undersøgt. Og det, som vi gerne ville, det var egentlig, at vi ville gerne skabe ejerskab hos de her elever. Vi havde ikke nogen klare mål om, at vi gerne ville lære dem specifikke ting, men vi ville gerne have dem motiveret, kan vi sige, til selv at løbe med bolden. Altså, vi satte et meget struktureret forløb op for dem med en masse forskellige aktiviteter. Men formålet var, at de skulle komme på banen, og de skulle have fornemmelsen af, at det var dem, der drev processen. Nu vil jeg lige vise jer, hvad Tarla og Astrid de sagde, efter de var færdige med forløbet. Det er altså elever, som ikke har haft nogen berøring med de her ting tidligere. Hvad har I lært om design? Altså, man kan designe alt. Det er ikke bare, det er ikke lukket. Det er helt åbent. Det er for alt. Altså, jeg havde ikke regnet med, at jeg ville stå med det her nu. Nej, det havde vi heller ikke regnet med, at vi ville. Det er så håbløst ud på et tidspunkt. Ja. Så I synes, at det lykkedes jer faktisk at komme rundt? Men jeg skal bare blive ved og blive ved og blive ved. Og så skal det nok lykkes. Så hvad troede I, design var? Jeg troede, det var sådan et eller andet, før vi havde FabLab, så troede jeg, at design, det var sådan et eller andet, kun tøj. Ja, tøj, præcis, sådan noget, det tænker man, når jeg hører ordet tøj. Så jeg skal sy tøj, eller sådan noget, så tænker jeg, er det ikke håndarbejde? Og så da jeg kommer herover i FabLab, så er det noget helt andet. Det er i hvert fald meget sjovt, håndarbejde, synes jeg. Så hvad har I lært, at det er? Hvad er design så? Design. Det, jeg synes, det er noget nyt noget, og design. Sin egen fantasi, man kan tænke højt med og sådan noget. Ja. Design, det er også et byrum, man kan lave om. Mm. Altså, man kan lave design. Man kan lave designer rigtig meget. For eksempel, jeg kan designe en lampe til at være skæv eller sådan et eller andet. Ja. Altså, at design, det kan være alt. Hvad den her væg at bo ud eller et eller andet. Ja. Yes, I får lige en kort en mere. Den der bog, den var meget god, sådan. Der kunne man se lige, hvad man skulle gøre. Og så altså, det er den her vej, godt når det er sådan, det er den her vej her, og det er den her vej her. Ja. Og så står der sådan A, B, C, D, E, F, G, og så kan man se, hvorhen det skal ligge, og så står der for eksempel E, 3 eller sådan noget. Og så kan man se, okay, hvor E og hvor 3, så kan man bare, det er ligesom et koordinatsystem. Okay, og hvad gør man så? Så skal man bare sætte den der, hvor det står. Og det er egentlig ret nemt, fordi hvis man kan matematik, så kan man også teknologi. Okay. Yes. Det er jo meget enkelt. Hvis man kan matematik, så kan man også teknologi. Og hvis man er interesseret i noget, og det handler om noget, man synes er spændende, så kan man selvfølgelig også resten. Så der var egentlig, det var egentlig pigerne, som markerede sig kraftigt i den her klasse, som Tarla og Astrid gik i. Det var piger, som både var dygtige fagligt, og som normalt holdt sig tilbage og var middelmåde, vil vi sige, i forhold til sådan faglige skruer. Og noget af det, som betød meget for de her piger, det var samarbejdet. Der var mange af dem, der trak som gruppe, men der var også rigtig mange af dem, for eksempel Tarla og Astrid, som trak alene, på trods af, at drengene i deres gruppe egentlig faldt fra og endte med at sidde og lave juletræer med limpistoler osv. Og noget af det, som jeg tror gjorde, det var, at det var et struktureret forløb, men det var, de kunne få lov til at tage ejerskab. Altså, det var dem, der var i fokus, og det var et problem, de havde set ude i verden, og det skulle løses. Og så skulle den der Arduino, den skulle bare ikke have for lidt. Altså, de blev ved og ved og ved med at ville finde ud af, hvad de kunne med de her teknologier, indtil det var lykkedes dem. Så vi havde egentlig det modsatte problem, og det var både lærerne og os, der var positivt overrasket over, hvor meget de her piger, de kom på banen.
Så på det tidspunkt havde vi sådan set ikke den her forestilling om, at vi skulle gøre noget særligt for dem. Det andet nedslag, som jeg vil vise jer, det var, da vi afsluttede projektet, og vi lavede vores endline survey, der lavede vi også 22 kvalitative interview, 12 med piger og 12 med drenge. Og ud fra analysen af det, så kom der de her arketypiske elevkategorier, som vi kalder dem. De er endnu ikke motiverede, de er ubesluttede, de er velskolede, de er teknologiinteresserede og de er designkompetente. Og jeg vil lige prøve at vise jer, hvad de siger, de her, og hvem, lidt om, hvem de er. Og det, der er interessant i forhold til de her kategorier, det er, at hvis vi gerne vil sørge for, at nogle af de her elever kommer med, så bliver vi nødt til at gå ind på nogle af de præmisser om, at de er meget forskellige, og orientere os i forhold til, hvor befinder de sig henne. De er endnu ikke motiverede, det siger næsten sig selv. Amal, hun siger, jeg kan godt lide, når vi laver forsøg i fysik, men sådan noget med elektronik, det interesserer mig ikke rigtigt. Sif, hun siger, jeg vil også gerne have mere sådan forsøg. Altså, jeg kan godt lide at arbejde sådan på en computer, men jeg kan bedre lide, at det er praktisk, at man kommer ud og gør ting. Og Sara siger i en anden sammenhæng, jeg er ligeglad, bare min mobil den virker. Og jeg siger, men ved du, hvad der er inde i den? Sara siger, nej, men det er jeg også ligeglad med. Der er ikke så meget at komme efter, der er ikke så meget tvivl hos de her piger. De synes, det har været langtrukkent, de synes, det har været kedeligt, de synes, at læreren har talt for meget og vist for mange PowerPoint-slides, og det, der egentlig skulle have mindet om et eksperiment, det blev til almindelig skoleundervisning, som ikke fangede deres interesse. Så har vi de ubesluttede, og det er en meget interessant kategori. De har alle sammen arbejdet kreativt med teknologi, og de er generelt motiveret for skole og også for teknologien, men de kan ikke se potentialet med det i forhold til dem selv. Karoline siger, jeg tror bare, jeg synes, det er sådan sjovere at bruge mine hænder til noget, i stedet for, at alting skal være på en computer. Maria, ja. Karoline siger, altså jeg ved godt, at man kan programmere en 3D-printer til at lave noget, men det er jo 3D-printeren, der gør alt arbejdet. Maria, ja, så det er ikke så meget os, der skal være kreative. Det er meget godt set, kan man sige. Karoline siger, altså det er ikke fordi, det er kedeligt, fordi nogle gange er det jo sjovt, at det er en udfordring, og så klarer man den. Men nogle gange, så synes jeg bare, det var sådan lidt for teknologiagtigt. Den her gruppe er fuld af piger, og det er en stor gruppe. Og de er meget blandet, og man kan sige, at nogen synes, at det har været sjovt og interessant og lærerigt, men de er usikre i forhold til deres egne evner og tror, at drengene er bedre til dem. Men de er motiveret af den her form for læring, og de er motiveret af, at de frit selv kan komme ind i processen og gøre noget med den. Andre synes, at kontinuiteten i de undervisningsforløb, de er blevet præsenteret for, har gjort det kedeligt. De er blevet præsenteret for mange små aktiviteter, som har handlet om teknologi. De har programmeret efter en opskrift osv., og de kan ikke rigtig se, hvad det har med dem at gøre. Så altså, vi har en udfordring her i forhold til, at de her piger, de er motiverede, men de er ikke engagerede i det her. De mangler selvstændigheden, og de mangler, at fokus ikke kun er på teknologien. Og så er det tydeligt, at lærernes indflydelse på hele forløbet er kæmpestor. Så har vi de velskolede. Det er dem, som sagtens kan se ideen med teknologi, men som ikke nødvendigvis ser det som deres opgave at løfte noget af det her videre. De er dygtige i de traditionelle fag, men de har ikke, hvad skal man sige, de har ikke nogen interesse i det, medmindre det fremmer deres egne ambitioner. Så de laver ikke nødvendigvis kobling mellem inde i skolen og uden for skolen. De siger, hvornår skal vi så tilbage til det, der sådan det vi egentlig skal lære. Så her ligger der også et potentiale, men der ligger meget få piger. Karoline siger, for eksempel, det var sjovt at tænke anderledes, hvor der var nogen, der var mere kreativ, og nogen, der var bedre til teknologi. Maria siger, ja, altså, nogen har sådan lidt mere kreativ logik, end andre har fagligt.
De er meget reflekterede, de er meget kritiske, de forholder sig kritisk til sociale medier og deres egen brug af det. De er dygtige, faglige osv. Men de kan ikke se nødvendigvis, at det er dem, der skal bære den her digitalisering eller samfundsudvikling ud i praksis. Så har vi de teknologiinteresserede. Og det er dem, vi kender. Det er dem, vi fremhæver som rollemodellerne og måske IT-nørderne. Og den her kategori er der kun drenge i, så dem vi har fundet. Milo han siger, at man kommer og piller med noget og får det til at virke, og så er det noget, der ikke virker, så får man det til at virke, og så virker det, og så får man bare den her yes-følelse. Og Martin siger, at når man så har brugt lang tid på det, og flere dage og sådan sidde der, Milo tager over, så er det bare ordentligt fed, og så er det bare Der er ligesom ikke nogen tvivl om motivationen her. De kan både se potentialerne for, hvad teknologien kan gøre for dem selv, og hvad den kan gøre for samfundsudviklingen. Men i den her proces, der fik de også øjnene op for, hvor meget den egentlig kunne gøre, og de flyttede sig rigtig meget på meget kort tid, og understøttet af nogle effektive lærere, som lader dem gøre de her ting, så er det nu inden og uden for skolen, de laver alle mulige projekter. Udfordringen, kan man sige, i forhold til den her gruppe, det er, at det er nok ikke dem, der stiller de kritiske spørgsmål eller leder projekterne, eller for de her ting rullet ud til andre. Altså vi så nogle gange, at den her kategori, som hvad skal man sige, de dygtige IT-drenge, at de vil egentlig gerne samarbejde med nogen, der har de samme kompetencer som dem selv. De er egentlig ikke så interesserede i at lave gruppearbejde med folk, som ikke kan det samme som dem selv, for det går simpelthen for langsomt. Og de vil hellere sidde med teknologien selv og komme derud af og nørde. Og der kan man sige, der skal vi passe på i forhold til, at vi har et meget stort fokus på kodning og informatik osv., computational thinking, altså at det ikke bliver, at det ikke kun bliver for de her elever, at vi arbejder. Så har vi den sidste kategori, som er de designkompetente, kalder vi den. Det er også en kategori, hvor der er meget få piger, end som vi har set. Melanie, hun siger, at jeg er virkelig glad for, at vi har haft den oplevelse. Der er rigtig meget ved FabLab, og Peter har vist os, at det er godt at lave fejl. Det er vigtigt, at du laver fejl. Så altså, det har virkelig udviklet mig som person, synes jeg. Og Frederik, han kan fortælle om, hvordan den her strukturerede tilgang til at arbejde systematisk med innovation har gjort, at han nu kan tilgå alle mulige typer af problemer, og muligvis også vælger en karriere inden for det her. Man kan sige, at den her kategori, det er vores idealkategori. De kan arbejde med problemer af alle mulige typer, uanset hvad det er, de bliver mødt med. Og de kan integrere teknologierne. De har kompetencer med forskellige teknologier, og de vil kunne ændre. De har et samfundsmæssigt udsyn, som gør, at de vil kunne hjælpe med at ændre og skabe den verden, som vi ønsker at få. Man kan sige, at det, der er udfordringen med den her kategori, det er, at den findes på meget få skoler. Og det gør den, fordi, eller man kan sige, at kategorien findes, fordi at der er nogle skoler, der har taget det her meget seriøst og har arbejdet systematisk med at integrere det i deres pædagogiske praksis på tværs af fagene, på alle led af ledelse i skolen osv. Så det har været en systematisk arbejdsindsats over flere år, som nu udmønter sig i, at eleverne begynder at forstå, at det her det er egentlig bare en måde, vi gør tingene på. De begynder at få et nyt mindset og en helt ny tilgang, også på tværs af fagene, til at forstå, hvordan man kan løse ting, som ikke kun har med faglige mål at gøre, men som rækker langt ud over, og som handler om deres egen og vores alles fremtid. Så når vi kigger på, hvor det er, vi skal hen, så kan man sige, så kan det her være, det kan være en god idé at stille sig selv det spørgsmål, hvem er det egentlig, vi taler om? Og hvad er det egentlig for nogle udfordringer og potentialer, der ligger for de forskellige elevkategorier? Hvordan går vi ind og arbejder med de her kategorier? Ikke bare pigerne, men dem alle sammen. Og hvis vi gerne vil have fat i pigerne, hvordan er det så, at vi arbejder med de her, som vi kalder de ubesluttede? Fordi der ligger kæmpe potentiale, og det er bare at gå i gang. Jeg tænker ikke, at de ikke er interesserede, fordi det er de. Men der skal mere til, kan man sige.
Yes. Så. Digitaliseringen af samfundet gælder alle, også for pigerne. Jeg er enig i, at vi ikke skal tale om piger som en særlig kategori, men at vi selvfølgelig skal få det med, og vi skal gøre det som det mest naturlige i verden. Så tænker jeg, at vi skal skabe nogle nye kulturer på skolerne. Vi skal have det integreret på tværs af fag. Vi skal have mange lærere med. Også lærere, som tænker, det ved jeg sørme ikke noget om. Det er lige meget. Det skal også findes i engelsk. Det skal også findes på tværs af matematik og billedkunst og i musik. Og det skal være en naturlig del af det, vi gør med vores elever. Og så tænker jeg, at undervisningen i teknologi, det skal handle mindre om teknologien i sig selv, og mere om det her med at udvikle et mindset og en tilgang til, at vi alle sammen bliver medskabere af en digitaliseret fremtid, og vi har en stemme og en mulighed for at komme ind. Og det gør vi, tror jeg, hvis vi laver relevante og komplekse problemer, som vi kan arbejde med på alle mulige typer af niveauer og med alle mulige forskellige sammenhænge. Men kernen er, at det skal handle om noget, og det skal ikke være teknologien i sig selv, det skal handle om noget andet. Og hvis vi så fokuserer på, at vi samarbejder, vi eksperimenterer, vi er kreative, og vi laver en hel masse sjove ting, imens vi gør det, så er jeg ikke i tvivl om, at pigerne også kommer med. Så tak for det.